jeg tænker om at få en campus her i Horsens med 8.000 studerende, det bliver fedt for Horsens. Det ligger centralt nede omkring banegården, så vi har mulighed for at komme hen. Jeg kunne godt forestille mig at komme til at læse videre her i Horsens, fordi at jeg er rigtig vild med byen, og synes, at der er en personlighed her i byen, som man ikke lige finder andre steder. Det betyder rigtig meget for mig, der har stået en tom grund hernede i rigtig mange år, og få unge mennesker ind hernede i midtbyen, tror jeg kommer til at betyde, at vi får en mere levende by, så det glæder jeg mig meget til. Jeg ser allermest frem til at opleve den myriade af forskellige kulturer og mennesker og læringsretninger, som skal arbejde på tværs og sammen. Det, jeg er allermest stolt over i forhold til Social- og Sundhedsskolen, som vi arbejder mest med, det er den åbenhed og den transparens, bygningen har. Man vil kunne opleve de øvelsesrum, de simuleringsrum, der er på Social- og Sundhedsskolen. Derudover så bliver der etableret et stort bevægelsesområde i skolen, en sal plus et fitnessområde. Så hele bygningen vil signalere energi og bevægelse og aktivitet. Jeg tror, at studietiden bliver forandret ved, at vi får mulighed for at være en større del af Horsens bymidte og deltage mere aktivt i de ting, der foregår. Og det, at vi bliver så mange studerende samlet på det samme sted, giver os mulighed for at skabe nogle større fællesskaber på tværs af uddannelserne. Det at komme herned, hvor vi bliver et stort fællesskab, hvor vi også kan lære hinanden og være sociale sammen, det tror jeg bliver et kæmpe plus for ikke kun for Social- og Sundhedsskole, men også for alle de andre uddannelsesinstitutioner. Altså, jeg tror da i hvert fald ugenlig, jeg vil gå herned til at følge med i, hvad der sker, fordi det bliver rigtig spændende at se det her vokse op. Det bliver et sted, hvor den stærke håndværks- og industrikultur, vi har i Horsens, bliver suppleret med viden. Der er en fantastisk smeltedele af viden og af virksomheder, som i fremtiden skal skabe det, vi skal leve af, og skabe nye løsninger på digitale og grønne løsninger. I det nye campus, der er jeg sikker på, at studiemiljøet bliver super godt. Vi har et enormt spændende hus, som er blevet tegnet til os. Det ligger et rigtig godt sted i byen. Man kan bruge byens faciliteter. Det bliver integreret i byen. Og sammen med, at vi får nogle meget, meget moderne faglige faciliteter, så bliver det simpelthen state of the art her i Danmark. Vi er jo rigtig glade for på vores hold i forhold til hele campuspladsen her. Det er jo egentlig at skabe det, som er det vigtige her, mødet mellem by og mellem studerende og mellem medarbejdere. Jeg er helt sikker på, at det her projekt og Campus Horsens betydning for hele byen er fantastisk. Det er en super vision, og det er en rigtig strategi at satse på uddannelse og trække folk ind. Og der er ingen tvivl om, at Horsens har jo virkelig gjort en investering i fremtiden her, så det betyder utrolig meget. Og det gør det også for kommende generationer. Jeg glæder mig simpelthen bare allermest til at møde 6.000-8.000 unge mennesker her i hjertet af Horsens, som skal have en masse viden og studere, og så leve det gode liv i Horsens. Det glæder jeg mig helt vildt til.